Der kan jeg gerne. Helt ned knæ. Fuck, jeg er bange for at knække noget ind i mig. Ja. Ja, det var godt. For helvede. Jeg tror, jeg skal lade sigte lidt ordentligt. Skal du også? Høj! Er der bare lade strippe eller hvad? Det kan du tro, vi gør. Hvorfor flygter du? Bliv her! Stop det. Det ses. Ja, så skulle Tim lige Vi kigge og gør slippe. lige backup danser i Hard Candy.